Counter-Strike er måske en af de mest mentale hårde sportsgrene, der findes i hele verden. Din modstander laver nogle træk, og du laver nogle modtræk. Bjørnen er ved at vågne. Astralis blev ikke rigtig skabt bare for at være med. Vi blev skabt for at være dominerende i verdenstoppen. Altså helt andet. Counter-Strike er 100% taktik og 0% taktik. Hvis du er 80% til stede, når du spiller Counter-Strike, så kommer du ikke til at vinde. Går til og fra fitness, tænker Counter-Strike. Når jeg står og laver mad, så er det typisk Counter-Strike, jeg tænker på. Ja, det er smart. Det var ikke sjovt. Jo mere fokuseret du kan være i momentet, jo bedre vil du også spille. Hvis vi skal op i toppen og blive der, så er det det lange sejtræk. Det er ikke bare op og så ned igen. Når resultaterne ikke flasker sig, hvad er det så for nogle overvejelser, du står med der? Altså efter vi er kommet hjem fra USA, har vi selvfølgelig været nødt til at evaluere vores CS-setup. Altså Astralis skal altid præstere som de bedste. Vi skal altid ligge i toppen, og det siger jeg nu velvidende, at det har vi jo ikke gjort i 2 år. Og det bringer os jo i en situation, hvor vi bliver nødt til at træffe nogle beslutninger, der gør, at vi kan lave en new beginning. Officielt starter vi jo ikke for den tredje endevis. Nej, men vi skal jo gøre med træning. Og ja, ja, præcis. Så, ja, og vi vil også gerne snakke med dig om holdkortet. Ja. Det sidste der. Nu gør vi det op, nu kommer vi ind i en player break, og så kan vi få lavet de skift og de ændringer i det sportslige setup, som er nødvendige for, at vi kommer videre. Nå, men for at wrap det op, så har vi jo i går snakket om, hvad synes vi truppen skal være, og vi har meget inddelt i roller. Vi har taget forskellige kriterier, vi har bedømt ud fra, både socialt, in-game, viljen til at lægge det ekstra, og hvad havde vi mere? Vi havde mange parametre på, ikke? Ja, erfaring selvfølgelig, og så videre, og så videre. Det er jo ikke tilfredsstillende, hverken for mig som administrerende direktør af forretningen, for den sportslige afdeling, eller for vores fans, eller for vores partnere, at vi ikke præsterer på det niveau, som vi skal. Efter USA beslutter vi, at der skal ændres i en del omkring holdet, strukturen omkring holdet, spillerudskiftninger. Og så har vi snakket med Borup i går, okay, som kunne være en mulig lidt mere supportspiller inden for stående. Med ham? Med ham. Okay, jeg har talt med ham. Ja, jeg har talt med ham. Godt. Vi rykker på tingene. Ja, det skal vi også. Havde en ret god snak. Han er virkelig sådan en humørbombe, altså sådan en rigtig god en at have. Og indforstået med, at han har lidt mere den der supportrolle. Jeg synes, vi skal lave en relativt kort kontrakt med ham. Ja. Jeg tænker 4-6 måneder eller sådan noget, måske året ud. Det er jo svære beslutninger, der skal træffes, men på et tidspunkt så skal de jo træffes for at komme videre og for måske at sætte nogen fri, som har været lidt låst i en situation, ikke rigtig kunne finde retning ud af den. Det er svært i Astralis, fordi at de har været så dominerende, som de har, så er der bare store forventninger til Astralis hver eneste gang, du spiller en turnering, uanset hvad det er. Du skal have en snak med Lukas, ja, selvfølgelig. Ja, det er stor respekt til det, og det skal vi gøre. Ordentligt. Men det, den synes jeg, du skal tage fat i allerede i dag. Ja, det gør jeg også. Og så finde ud af, hvad vi kan aftale, ja, med Borup. Men vi kan ikke melde noget ud, før vi har aftalt det på plads, heller ikke med dem, der ikke skal være med. Nej, ja. Det er klart. Ja. Det betyder jo, at vi er nødt til at sige farvel til Kasper Witt, til Lukas og til Andreas. 3 personer, for hvem Astralis har betydet alt, og også for os har de været helt afgørende for, at vi er nået her til, hvor vi er i dag. Det ændrer ikke ved den anerkendelse og respekt, vi sender i deres retning. Den kan man ikke diskutere eller sætte spørgsmålstegn ved. Men de er jo også en del af fortiden. De er jo en del af det, der var. Og vi bliver nødt til at kigge fremad og se ind i det, der skal komme. Jo, det er jo det, fordi nu, udover alt det, så skal vi jo bygge kulturen op, energien, og nu skal vi fucking ind i rummet og eje det hele, og så stå knivskarpt. Fremover kommer BMF til at være in-game leader, og vi kommer også til at hente 2 nye spillere. Fedt. Ved du hvad, vi har en plan. Ja, yes. Det har vi. Yes. Det er godt. Perfekt. Super. En del af det at være træner for Astralis, det er også de lidt kedelige opgaver, når man skal bænke spillere.
Jeg får til opgave at ringe til Lukas og Andreas og fortælle, at de er officielt bænket. Kan jeg ringe? Ja, hvad så? Det er ikke sjovt at skal lave sådan nogle opkald, med, specielt med personer, man virkelig godt kan lide. Ja, det er sgu ikke fedt. Det er det ikke. Men det er jo vilkårene indimellem, desværre. I den branche her. De tager faktisk opkaldene begge to ret pænt. De er meget professionelle. Og havde det måske også lidt på fornemmelsen allerede. Det er måske lidt ambivalent at opleve og være en del af, at begge ens sådan, tidligere holdkammerater bliver bænket. Der er også bare så mange gode stunder, at det ligesom overskygger det andet, og jeg tror måske også, at der er en eller anden forståelse for, måske ikke lige, at de forstår, at det var dem, men at i hvert fald, at der var behov for en ændring. For altid det er lidt hårdt at sige farvel til holdkammerater, fordi man har brugt måske 8-10 timer om dagen med dem de sidste, nogle af dem, 2 år nærmest. Når man må sige farvel til nogle gange, og jeg skal også være villig til at sige farvel til folk, hvis for eksempel er organisationen besluttet for, at de ikke vil have mig på holdet mere. Så er det mig selv, der mister alle mine holdkammerater. Det er jo også hårdt. Men det er ligesom noget, man skal være lidt mentalt forberedt på, allerede inden du træder ind på et hold. Vi siger farvel til 2 spillere, som har haft en ekstrem betydning for Astralis. Der vil nok ikke være noget Astralis uden de 2. De har løftet en fuldstændig fantastisk opgave og gjort uendelig mange gode ting for Astralis. Så rigtig stor tak til dem, og alt det bedste fremadrettet i forhold til at finde ny retning og nye veje at gå. Og vi har selvfølgelig jer i hjertet fremad. Berlin, one more time! You're starting at a major champions! Astralis! Hej. Velkommen til. Jo, tak. Kæmpe fornøjelse. Ja. Victor. Godt at møde dig, Benjamin. I nu, Victor. Velkommen til. Du skal bare lige huske at skrive. Ja, det er rigtigt. Det går nok med ham. Det var dig, Jacob. Vi har noget pænere tøj til dig. Ja, det jeg glæder mig til at få det på. Jeg hedder Victor. Jeg er 18 år. Jeg kommer fra Brøndby. Jeg har spillet Counter-Strike, siden jeg var 6 år. Yes. Så kører det. Det er sgu da perfekt. Det er det også. Ja. Det er ligesom første gang, jeg fik trøjen på, og det var nice, ikke? Det var en speciel følelse, lad mig sige det sådan. Jeg er rigtig glad. Velkommen til. Ja, tak. Det er Stratisventuren. Har du været her før? Nej, aldrig før. Glæder vi os? Bestemt. Det er sgu noget, at det, ja. Man har set frem til i mange år. Fedt. Dejligt. Vi håber på det. Ja. Så det er fandme stærkt. Ja. Okay, Johannes. Du er ny spiller i Astralis. Jamen, det er jo fantastisk at blive hentet op til sådan en dansk organisation, som man siger. Det er jo det største i Danmark, det er det største, du kan blive en del af, og det er jo bare, ja, altså det er jo en drøm. Det er jo sådan noget, der sker i dag, som virkelig vækker følelser, ikke? Og både, at vi skal sige farvel til nogle meget vældige folk, men selvfølgelig også gå i dag til nogle nye og super spændt for fremtiden. Ja. Så er det bare fedt, at I kunne reagere så hurtigt. Det var sådan lidt, please. Så er det godt, Danmark er lige. Jeg har shoppet dit hoved på Blames krop, det har måske ikke været helt voldeligt, så. Bro, han er en kæmpe humørbombe. Jeg elsker hans grin. Han bringer rigtig meget god stemning til holdet i prac og udenfor selvfølgelig også. Og så kommer han faktisk også med rigtig meget erfaring og gode idéer. Det bliver spændende, men det bliver hårdt på samme måde. For der er mange ting, der kommer med at være Astralis-spiller. Det gør der jo. Sådan der. Sådan er det godt. Yes. Det er jo folk, der laver alt muligt her, ikke? Så det er både dem, der håndterer partnerskaber. Vi har vores art director, der laver mulig grafik og animation. Sofie Male producerer content. Hej. Hej. Alex. Victor. Velkommen til. Ja, tak. Velkommen til. Victor. Anders. Når du nu starter her i morgen, så bryder det løs jo. Yes. Det er jo generelt sådan, at det larmer lidt omkring Astralis. Det skal man være vant til. Det skal man i den grad være vant til. Nu er det nu. Nu tager man ligesom det store step, ikke? Vær klar på, at næste dag, så bliver det her annonceret, ikke? Det var der, hvor jeg virkelig gør for mig. Nu er det nu. Altså, nu sker det faktisk. Vi har et meget klart værdisæt.
i forhold til, hvordan vi opfører os. Altså, vi taler aldrig grimt om andre. Vi tager altid det, som man siger, the high road. Det vil sige, vi kritiserer ikke turneringer, vi kritiserer ikke modstandere, vi kritiserer ikke medspillere eller andre. Vi prøver altid at være dem, der ligesom favner og opfører os ordentligt. Det gælder vores sociale medier, det gælder interviews, det gælder alt. Det er ikke så super svært. Men det er vigtigt bare for mig, at du er rolig ved at være dig selv. Fordi hvis vi skaber ikke noget, og du skal ikke være andet end det, du er. Du er hentet, fordi du er den, du er, både som menneske, men også som spiller. Jeg føler, at Stær er altså lige det, vi har manglet på holdet. Stær for mig er en af, hvis ikke det største talent, som jeg har oplevet i en ung alder og spillet med. Der bliver meget forbløffet af, hvor god han er, og det er sjældent, at det er sket. Hvordan føles det? Det føles perfekt, altså. Det føles godt. Ikke nok med, hvordan det ser ud, men også kvaliteten og følelsen af at være i Astralis, så at, det føles fantastisk. 100%. Jeg håber på, at vi kan gå ud i morgen kl. 15. Ja. Men det kræver selvfølgelig, at kontrakterne og alt er på plads der, for ellers kan vi ikke gå ud. Ja. Så den skal du, der skal du lige tjekke din mail. Ja. Det har været et par hårde dage. Men det bliver også fedt det her, altså alle glæder sig helt vildt til, at vi kommer i gang. Og det må bare gerne skinne igennem i alt, hvad vi laver, ikke? Og så hvis der er nogen, der interagerer med dig, så sørg for at interagere med dem, især fra holdet, ikke? Men altså, ellers er det bare lige på. Jamen, det lyder godt. Så fyrer vi den af. Det er en fantastisk følelse at sidde med at vide, at man er blevet valgt til et projekt, hvor alle bare tror så meget på det. Så er man jo kunne et eller andet, kan man sige. Så det er også en god dag. Jeg tror, vi lidt kiks nu først, ikke for stort. Det nye hold er sat, og det består af Bus, Borup, Stær, Device og BMF, som er den nye in-game leader. I dag der skal jeg holde et oplæg for en masse unge, der er kommet til Nexus Sommercamp, og det er ligesom noget Astralis holder. Det var ikke oprindeligt mig, der skulle lave det her oplæg, men da personen ikke kunne, trådte jeg ligesom til. Selvfølgelig gør jeg det for at hjælpe Astralis ud. Godmorgen. Hvis der er nogen, der får nogle spørgsmål til noget, jeg siger, eller et eller andet, der er relateret, så ikke være bange for at stikke hånden op. Hvad siger du, chef? Ja, det kan godt tage til at starte med. Jeg er lidt spændt på at vende dig. Altså, man skal tænke på, at nu har vi jo mistet Glæb, og han har været en stor personlighed og en god spiller, som der ligesom er kendt for at være en af de bedste i verden. Men ja, jeg er spændt på det, og håber selvfølgelig, at jeg kan leve op til de store forventninger. Jamen, min nye rolle på holdet er jo ligesom, at jeg er blevet in-game leader på holdet, som der betyder, at jeg nok har lidt ekstra arbejde i forhold til før, og lidt ekstra ansvar. Så det er helt sikkert en stor opgave, som der er kommet til mig. Hvad, jeg tror, du sidder dernede, dig til højre først. Har du haft en idol inden for gaming? Jamen, det er faktisk lidt sjovt, fordi at, jeg så faktisk meget op til nogle af Astralis-spillerne, inden jeg joinede Astralis, ikke også? Altså Glaive og Magisk og de der spillere, som man ligesom fulgte med dengang, de vandt alle deres majors. Jeg kommer ikke til at sidde og tænke, at jeg er den eneste på holdet, der ved, hvordan vi skal spille, og den eneste på holdet, der er god til Counter-Strike. Jeg kommer rigtig meget til at benytte mig af mine holdkammerater og spørge dem, hvordan har du tænkt dig at spille den her position her, og så prøve at finde ud af, hvordan kan jeg hægte det sammen, sådan, så hele banen passer sammen. Så jeg føler meget med, at det er i den retning, jeg gerne vil gå som leder, frem for en ledelsesstil, hvor man bare siger, at nu er det mig, der bestemmer det hele, så skal I bare gøre, som det bliver sagt. I dag der skal vi møde ind på kontoret sammen for første gang som hold, og få en snak om, hvordan vi skal spille, og hvordan vi skal behandle hinanden uden for serveren. For mig er det rigtig vigtigt, at det giver mening at være her. Altså, det koster at være verdensklasse. Det gør det. Og man må opgive en masse ting. Men det har I også allerede gjort, fordi I sidder her. Jeg vil gerne have sådan en helhedstanke. Hvad tænker I om det? Hvordan spiller det ind med, hvordan I ser det, og hvordan I har været tidligere på tidligere hold? Er det noget, I sådan... Kan I se jer selv i det? Jeg kan godt starte. Altså, jeg føler også, at det er rigtig vigtigt. At, jeg føler ikke... Altså sådan en balance, sådan er nødvendigvis af ordet, fordi du ved godt, der måske ikke er så meget balance i vores liv, ikke? Ja. Men på en eller anden måde, sådan, snakkede med Peter om det i går også, jeg føler sådan, du ved ikke, måske bare mig, men du ved, de første 3 dage, vi lige har haft her,
har været sådan meget sådan overvældende, og man er meget sådan op 8.30 og måske hjemme kl. 10. Ja. Og jeg føler sådan hovedet, det bobler bare. Ja. Og så sådan på en eller anden måde, så føler jeg også, der har været en anden forventning om, at når man så kommer hjem, så skal man også lave et eller andet. At finde balancen i sådan et elitemiljø, som det her er, jeg tror, at nøglen i det er ligesom at vide, at der ikke er en balance. Sådan helt rigtigt, men at du er nødt til at sætte din karriere først, og så er du nødt til at, sådan at prioritere ned efter, så du ved, at det kommer til at fylde det meste af din dag og dine vågne timer. Og så skal du ligesom alliere dig med familie og venner og kæreste, som kan være med på at leve på de præmisser. Men det er også det med, at der er jo en eller anden regning lige nu, fordi vi har pisse travlt. Ja. Altså det er jo, hvad jeg hører, hvad der fornemmer, ikke? Altså, der er nogle ting, der skal gøres. Men hvad tænker I andre om det? Altså, fordi sådan, det her, det er jo heller ikke, det er jo ikke en holdbar situation, vi kører på sådan her. Altså. Jeg er enig med det, hvad jeg føler. Lige så snart man når forbi den første periode, ja, og man ligesom føler, at nu er vi et hold, og vi kan spille banerne, ikke? Og så ja, føler jeg, at vi skal, spurgte mig i hvert fald, altså det stod til mig, så føler jeg, så skal man prioritere rigtig meget det der med at have snakke om, er der nogen, der har brug for fridag, eller hvad, skal vi have nogle kortere dage, eller altså, du ved, hvad er det, folk har brug for, ikke også? Men jeg føler, her i starten, så tror jeg, det er rigtig vigtigt at gøre det der, også bare fordi jeg ved, hvor meget en god start for et nyt hold betyder. Jeg føler altid, at man skal stræbe efter at gøre mere eller gøre bedre. Men jeg føler, at ligesom, man kan ikke sådan tænke Counter-Strike 24-7, fordi så brænder du ud. At tænke CS, det gør rigtig meget op i. Jeg føler, at det er noget, der giver rigtig meget. Det der med, at man ikke bare kl. 18, så er man fri, eller 17 har man fri, og så siger man bare, så er det bare slut med CS. Lige nu for eksempel, jeg løber en halv time om dagen. Jeg har ikke rigtig noget andet at tænke på end Counter-Strike. Når jeg løber den der halve time, så tænker man bare meget Counter-Strike. Går til og fra fitness, tænker Counter-Strike. Når jeg står og laver mad, så er det typisk Counter-Strike, jeg tænker på. Ja, det kommer til at være hårdt nu, sådan med de her 12 timers dage eller hvad det nu er. Men det er også bare nødvendigt, hvis vi prøver at vinde til første turnering, ikke? Ja. Altså, jeg tror sgu på, at man godt kan... Altså, vi behøver ikke smadre os selv og sidde og træne 10.000 millioner timer og ikke have noget privatliv og ikke se vores familie og alle de her ting, fordi vi skal præstere. Jeg kommer ikke til at være til alle familietamtammerne. Altså, jeg kan ikke gøre alle de ting, som andre kan, fordi at jeg bruger meget min tid på Counter-Strike, så de forstår godt, at jeg ligesom har det her vindue i mit liv, hvor jeg ligesom har muligheden for at opnå noget. Det er noget, I har sagt. Jeg ved ikke lige, hvem der har sagt det, men jeg har plukket nogle gode ting ud. Jeg vil gerne have, at vi bare lige bruger sådan... Hvad diskuterer de her ting? Hvad står der? Der står nul tolerance for usagte ting. Altså, usagte ting. Jeg føler sådan måske... Jeg føler mere sådan nul tolerance for sådan... at man sådan grupper op og snakker om hinanden lidt på en eller anden måde. Altså sådan, måske sådan usagte ting i plenum. Man skal kunne tale om alt, altså i fællesskab. Jeg skal ikke gå til Benja og sige, fuck mand, bus på Inferno, mand, det er fandme noget lort. Altså sådan, det føler jeg sådan, skal man have nul tolerance for. Ja. Det, du har måske følt i et halvt år, sådan, du bare sådan var lidt syndebuk, eller sådan ikke rigtig at kunne gøre det, du er rigtig god til. Det er jo heller ikke nice. Jeg spillede også nogle andre roller, inden jeg kom til Astralis. Jeg har ønsket i en del tid at få mine gamle roller tilbage. Og ja, det virker bare som om nu, at alle har sådan den rolle, de gerne vil have, og kan ligesom spille 100% ud fra ens styrke. De sidste to år, så på trods af, at vi skiftede sådan 13 forskellige mand ud, både coaches og spillere ud, så altså, hvor meget vi sådan rykkede os fra, hvordan vi spillede, var måske altså sådan her. Altså, vi fik nye spillere hele tiden, og vi spillede på præcis samme måde, fordi altså, så kom der en ny en ind, og så blev du bare sat i, når du skal have de her roller, og så byttede vi ham ud, så skal du have de der roller, og det er dem, der tager over. Generelt set, så selvfølgelig også, at vi prøver at ændre kulturen lidt mere, sådan, så det ikke er så topstyret, som det har været. Før i tiden har man ikke rigtig haft noget at sige som spiller. Det har rigtig meget været at møde ind, og så bare gøre, hvad der bliver sagt. Nogle af de ting, jeg sagde før, jeg virkelig følte, at jeg kunne mærke, at alle købte ind på det der med, at det var vigtigt at give til fællesskabet og det sociale og sådan noget. At den her, den skal man huske, også når tingene bliver svært. At vi alle sammen er med til, at det her forbliver et godt hold også, ja, og er et godt hold. At man alle sammen skal levere, selvfølgelig både på server, men også uden for server. Vi prøver at lave verdensklasse her, og jeg ved, at alle har ambitioner om det aller største. Jamen, fremtiden den ser hård ud i den... forstand, at der er helt sikkert en masse pres. Jeg føler ikke, at presset er blevet mindre, at vi havde skiftet holdkort. Men jeg føler, at os, der er inde i Astralis, ved godt, at nu starter rebuilden ordentligt med kulturen og måden, vi træner på og hvor meget vi arbejder.
Jeg føler ligesom, at nu er chancen for os til at ændre det til det bedre. Og det er noget, jeg vil kæmpe rigtig meget for. Stemningen er rigtig god. Vi lige startede op, men der er et rigtig stort drive og en virkelig god energi. To nye kommer ind med også en masse sult og nye tanker og idéer om spillet. De har gjort tingene på anderledes måde. Det er altid fedt. Stemningen på holdet lige nu er mega fed, synes jeg. Jeg føler en rigtig ond cirkel i hele den tid, jeg har været i Astralis. Der har været så mange udskiftninger konstant. Så nu føler jeg endelig, at vi kan sige, at nu går vi i gang med udviklingen i den rigtige retning. Vi skal være gode mod hinanden. Det er sådan, vi kommer langt. Jeg tror på, at fremtiden er rigtig lys. Der er virkelig godt humør at gå på mod. Så jeg er sikker på, at det bliver rigtig godt. Det er bare os mod resten. To Cologne. Køln, yes. Når man siger farvel til nogen, så er der andre, der vokser. Og det giver noget honeymoon, det giver noget begejstring. Det gør det jo ikke alene. Derfor skal vi have kapaciteter og kompetencer ind, sådan så vi igen kan indtage positionen som verdens bedste Counter-Strike-hold. Går du bare ind og fortsætter med de ting? Ikke mere, ikke mindre. Bare gør jeres ting. I har alle sammen bevist, der er en grund til, at vi er her, ikke?